Hej, jeg skal fortælle lidt om epigenetik, som jeg så har fået til opgave af min biologi. Okay, det første jeg vil starte med er, hvordan siden er opbygget og dens funktioner, og det inde i dens funktion i forhold til epigenetik. Og så her kan man se en menneskecelle, og inde i den celle ligger vores DNA, og DNA består af 4 proteiner, som kaldes guanin, cytosin, thymin og adenin. Og de er bundet sammen på en speciel måde, sådan at guanin og cytosin altid binder sammen, da deres spænding altid er trippel, og thymin og adenin altid binder sammen, da deres spænding altid er dobbelt. Og jeg kan følge på, hvordan det her kommer til at se ud. Sådan, hvis du kigger her, så er det, at vi kan sige, at det er adenin og thymin, så er det, at de binder sammen på en speciel måde henad af den her streng, som så det her er altså med gen, som så ender med at bygge et protein op til os mennesker, som så giver os nogle egenskaber, for eksempel øjenfarve. Og ja, og så længere oppe her, så kan man se, at der er nogle histoner her, og det er DNA, der er vægt op omkring nogle proteiner, og så er proteinerne så histonerne. Og så er det histonerne, de danner spole, og det har en betydning for epigenetikken, som jeg kommer ind på senere. Histonerne er igen viklet op om kromatiderne, det er så ikke helt med, men kromatidernes pakning kan enten være løs eller tæt, og kromatiderne danner så kromosomerne, som I kan se her. Det er et kæmpe kromosom. Og så er det jo kromosomerne, de er, ja, har nogle specielle egenskaber for os mennesker, som så giver os nogle proteiner igen hernede i DNA'et, som så koder for hvilke proteiner, der skal laves ud til kroppen, og hvordan vi kommer til at se ud, og hvordan vores krop kommer til at fungere. Og så inde i hver eneste menneske er der cirka 46 kromosomer, plus minus kommer an på, om du har fået en lille retardation under fødsel, så du har 47 eller 45 plus minus selvfølgelig. Og 22 af dine kromosomer er autosomale, og så altså for hver din mor og far. Så det vil sige, at i alt er 44 kromosomer autosomale, og 2 er så kønskromosomer. Okay. Og så er næste, hvordan epigenetikken supplerer til den klassiske forståelse af DNA's og genernes funktion. Altså principperne i epigenetikken, og det vil jeg også forklare lidt om. Og epigenetikken beskriver ændringer i genudtrykket, der ikke skyldes ændringer i den DNA-sekvens, den vedrører. Altså epigenetik beskriver ændringer i fenotypen, der ikke skyldes ændringer i genotypen. Og fenotyp, det er sådan, hvis nu jeg har blå øjne, og mine gener de koder for, at jeg har blå øjne, men at der er noget, der går ind og påvirker det, der ikke påvirker DNA'et, men bare påvirker mine blå øjne, så de måske bliver brune eller røde. Og så er det mit DNA fuldkommen alt sammen og koder stadigvæk, men mine øjne begynder bare lige pludselig at blive røde, og det er epigenetikken, der kan være skyld det. Og når mennesket udvikles, er det vigtigt, at det er de rigtige gener, der tændes og slukkes i de rigtige celler på det rigtige tidspunkt. Og så kan man så se på den her figur, at der er noget, der er løst her, der er noget, der er sådan lukket her, og det er så, hvad der er, der styrer, om det er tændt eller slukket. Og det er desuden også lidt bedre bygget op herover. Det kommer jeg tilbage til. Hver eneste af kroppens celler indeholder samme DNA, og alligevel har vi 220 helt forskellige og specialiserede celler, som adskiller sig fundamentalt fra hinanden. Det er nemlig sammensætningen af tændt og slukket gener, der bestemmer hvilke proteiner og derfor hvilke egenskaber, at cellerne har. Okay. Og når det er et gen er slukket, er det fordi kromatinstrukturen er meget kompakt, eller DNA på en anden måde er skærmet, så er det, at transkriptionsfaktorerne har svært ved at komme til at interagere med DNA, og generne i sådan et område kan derfor ikke aflæses. Og det kan man så se her for eksempel, at det er blevet mere kompakt, det har trykket sig sammen, alle de her histoner og nukleosomer, og så er det, at det ikke kan læses
Det er helt ulæseligt. Og en celle starter som en celle, hvorefter den får specialiseret sig i en funktion, og dermed geotilpasse sin persons krop med nogle funktioner, som den nu skal udarbejde. Hvis en celle glemmer dets funktion, så kan det blive til en kræftcelle, og derfor vil den enten begå selvmord eller begynde at sprede sig ukontrolleret i kroppen med stamcellelignende træk. Det vil altså sige, at den går tilbage fra at være en specialiseret celle, såsom de her nerveceller, leverceller, røde blodceller, hvad det nu er, til at blive en stamcellelignende celle, såsom kræft. De mekanismer, der kan påvirke, hvor tilgængelige generne er for det maskineri, der skal transkribere dem, indbefatter først og fremmest DNA-metylering og histonmodificering. DNA-metylering er en kemisk proces, hvor en metylgruppe CH3 bindes kovalent til carbon 5 i pyrimiden, eller puringen, i en base i DNA-molekylet. Reaktionen katalyseres af en gruppe af enzymer, der samlet benævnes DNA-metylyltransferase. Den allervigtigste og mest udbredte DNA-metylering er metylering af cytosin. Under dannelsen af 5-metylcytosin, man har opdaget en lang række enzymer, der kan være med til at modificere DNA-strukturen. Man har også fundet enzymer, der kan fjerne ændringerne igen. Der findes f.eks. enzymer, der kan binde metylgrupper til DNA, og der findes andre enzymer, der kan fjerne disse metylgrupper. Altså de epigenetiske mekanismer ser altså ud til i mange tilfælde at være reversible. Og så nu der vil jeg gerne forklare et af billederne. Her der kan man se, at DNA-metylering. Og så under DNA-metylering kommer enzymet DNA-metyltransferase og sætter metylgruppe CH3, som så er vist med kæmpe store rød skrift, på cytosin, der dermed bliver omdannet til 5-metylcytosin. Metylgruppen kan som vist fjernes fra metylcytosin ved hjælp af enzymet demetylase, som I så kan se her, der går den tilbage af, fordi der er en pil, der går over mod venstre. I menneskets celler sker metyleringen stort set altid på et C-cytosin, der sidder ved siden af et G-guanin. I genomet findes der områder med stor koncentration af CpG-sekvenser, de såkaldte CpG-øer, der som regel findes i nærheden af genernes promotorregioner. Disse CpG-øer er ofte ikke metyleret, hvilket betyder, at generne kan aflæses. Det betyder omvendt, at hvis mange af cytosinerne i sådanne CpG-øer metyleres, så kan transkriptionen ikke finde sted. Og det kan man så godt se her, at her er kromatinstrukturen lukket, her er den åben. Og det betyder jo så igen, som herovre, at her var det løs, og her var den ikke løs, og så var det, at det er slukket og helt vist. Under celledeling vil der ved DNA-replikation dannes såkaldt hemimetyleret DNA. Det vil sige DNA, der kun er metyleret på den ene streng, nemlig den gamle streng. Den nye streng vil ikke være metyleret, som I så kan se her. Men den metylerede cytosin i CpG-sekvenserne bibeholdes stort set altid på begge DNA-strenge ved celledeling. Og nedover til dattercellerne, da enzymet metyltransferase DNMT1 netop genkender hemimetyleret DNA og sætter en metylgruppe på C i CpG-sekvensen i den nydannede DNA-streng. Den anden måde, at epigenetikken kommer ind over og laver nogle ting med vores genetik, er at ved hjælp af histonmodificering. Og så de overordnede, der er histoner, proteiner, der pakker DNA sammen i cellekernen via de strukturer, der kaldes nukleosomer. Og kort fortalt findes der 5 hovedtyper af histoner: H2A, H2B, H3 og H4. Og de danner cellenukleosom, hvor DNA vinkles omkring, mens H1 binder til DNA uden for nukleosomerne. Netop fordi histonerne er fundamentale for DNA-pakningen, bliver de også vigtige for genreguleringen. Histonerne er således mål for kemiske modificeringer.
der er afgørende for, hvor kompakt DNA bliver pakket sammen, og dermed hvor tilgængeligt DNA bliver for transkriptionsfaktorerne. Vi tager udgangspunkt i den mest studerede histonmodificering, acetylering og deacetylering. Det foregår på den måde, at en acetylgruppe COCH3 overføres til eller fjernes fra histonhanen, som stammer fra aminosyren lysin i histonerne, der stikker ud fra nucleosomet. Når histonhanerne acetyleres, løsnes kromatinstrukturen på transkription kan foregås. Dette sker ved hjælp af enzymet histol-acetyltransferase, modsat deacetylering, der gør kromatinstrukturen tæt og kompakt, så DNA bliver utilgængelig, og det vil så betyde, at den bliver slukket, modsat før hvor den blev tæt. Dette sker ved hjælp af enzymet histon deacetylase. Og her der kan man så se, at acetylgruppen CH3CO bliver sat på, og så er det, den bliver sådan åbnet op, og herover er den lukket, fordi den ikke er på. Det næste jeg så vil tale om, det er så samspillet med arv og miljø, set i lyset af epigenetikken. Ja. Og så er det, at her er det, at 4 studier viser, at epigenetiske ændringer kan nedarves til efterfølgende generationer. Et af de mest berømte studier, når det drejer sig om mennesker, er studiet af følgerne af hungersnøden i Holland i slutningen af 2. verdenskrig. Her har man så fulgt børn, der blev født af mødre, som var gravide under hungersnøden. Her så man, at børn af mødre, der havde sultet i begyndelsen af graviditeten, ofte var overvægtige, og at de i forhold til kontrolgrupper havde større risiko for at udvikle livsstilssygdomme, såsom type 2 diabetes og hjertekarsygdomme. Man har fundet ud af, at der er en sammenhæng mellem underernæring tidligt i fosterudvikling og methyleringsgraden af et bestemt gen kaldet IGF-2R, som så betyder Insulin-like Growth Factor 2 receptor. Hos børn født af mødre, der havde sultet i begyndelsen af graviditeten, var dette gen hypermetyleret. Det vil sige, at der var bundet virkelig mange metylgrupper til DNA'et end normalt. Og så havde det den konsekvens, at genet blev slukket. Det kan dog også klares uden at involvere nedarvning af epigenetiske ændringer. Først da livmoderen blev udsat for underernæring, hvilket har betydet epigenetiske ændringer i fosterets DNA, blandt andet hypermetylering af IGF-2R, der kan bibeholdes hele livet. Men der har også vist sig, at dette kan blive ført videre til generationen efter, hvor der er flere overvægtige end normalt. Dette ser der ud til at være kønsspecifikt. Kun børn af fædre, der i første tilstand havde været udsat for underernæring, ser ud til at være påvirket. Hvis forskning i transgenerational epigenetik viser sig at holde stik, det vil sige, hvis epigenetiske mønstre virkelig kan nedarves fra forældre til børn, er de epigenetiske mønstre i vores celler både modtagelige for miljømæssige forandringer, som vi oplever lige nu og her, men afspejler også i en vis forstand, hvad vores tipoldemor oplevede inde i traumatiske oplevelser som stress, frygt, stofskifteforandringer og epigenetiske, som så kan ikke blive epigenetiske ændringer. Et andet eksempel kan være frygten for edderkopper, som nogle mener stammer helt tilbage fra den sorte død. Fordi de her små arachnider var en så dødelig sygdom, så begyndte man at frygte dem. Det er så med tiden blevet lagret i vores epigenetiske hukommelse, ellers så fobier og frygt tit noget, der indeholder sig inden for familien, fordi det enten går i arv, eller at man har set andre mennesker, som har været bange for noget, som så har påvirket os.